Jeg kunne ikke lave noget mere. Det er KLAWS, man. Motherfuckers, we bring you behind the scenes motherfucking material on the fucking party. Freaky Fashion Friday featuring fucking Adam Tester bitches. Motherfucker. Enjoy the fucking behind the scenes, nigga. Some real shit, real talking, you dig? Enough playing around right here, man. We some hood niggas. Me and my boy CARAL, nigga. Yeah. What up? What up, son? Ain't nobody gonna fuck with us, man. We got enjoy this shit. Up, nigga. Out in the street, they call it murder. Jam rock, jump where the thugs and camp at. 2 pounder within a van back. It in a your handbag, your knapsack. Vi kommer bare lidt tidligere nu. Jeg håber også på, at vi kan score noget gratis på det der grillværk. Ja, det er sindssygt, vi skal have gratis mad jo. Jamen, der er pølser. Vi har købt pølser for 700 kroner. Så hvad har du at sige? Ikke så meget. Jeg kommer lige tilbage senere, ikke? Hvad? Vi venter ud mod... Nu kommer musikken. Ja. Nej. Okay. You know, we're the grill crew. Hvad sker der? Det går galt. Vi kører. Det er sådan der, dreng. Macab. Hvad så? Macab svinger pølse, mand. Prøv lige at filme i pølsen, mand. Der er kraften med pølseparty, mand. Det er godt. Fuck, mand. Du svinger pølserne godt, mand. What's up? Macab. Macab. Ja. Der er kæmpefest. Kan du ikke lige gå ud og få et festblik af dig? Kan du ikke lige gå ud og lave en reportage? Jo. Og snakke med nogle mennesker? Kan du gøre det? Men jeg snakker med nogle mennesker. 99 problems and they out bitches. Wish I was Jigga Man. Carefree living, but I'm not Sean or Martin Louis. I'm the Cleveland nigga rolling with the Brooklyn boy. You know how I be. Hvordan synes du festen er? Festen er super nice, men det går altid galt. Det er det. Der er mærket. Det bliver lagt ind på hjemmesiden, jo. Der er pølser ud over det hele, mand. Kom her op, så kan vi stå bag grillen. Yeah, do you think about me now and then? Cause I'm coming Det er mega bad, det der, man. Lige lader reportage. Ja, fuldstændig. Var det en god reportage? Kom her, kom så jeg gør dig. Hey, nu stopper det. Han pisser igen. Pas på, væk. Alle sammen. Vi skal væk. Han pisser igen. Skal vi drikke? Der skal pisses mere. Macab, Wessele. I know my people are so I keep it on me like it's nothing. They say, homie, you better stop watching. I say, I don't know what can at me. I keep it on me like it's nothing. They say, Macab. Fuck, fed video, I fik. Ja, gør du ikke det? Så tæller jeg lige kæden. Hvad så? Wrong. Vi er fra Jylland. Vi er fra Støj Munkholm. Hvilken anledning? Hvorfor er I her til i dag? De altid... Så har vi hørt, at folk ikke snakker særlig jysk herovre. Vi er over for at udbrede den jyske syge. Ja, det vil du. Hvad så? Jeg er fra København. Jeg er herfra in the hood, mand. Hvad laver du, Søren J, mand? Hvad er planen? Skal vi join med ham, der står foran mig med kamera? Ja, det er ikke rigtigt. Joins med. Er det ikke rigtigt? Hey. Jeg er ligner Maldiverne. Det er det, jeg laver. Er det rigtigt? Jeg dykker på Maldiverne. Kom med til Maldiverne, hvis du vil med en dag. Så skal vi ned og dykke på Maldiverne. Det vil jeg fandme gerne. Hvad hedder du? Mener du det? Christian. Hej Christian. Jeg hedder Johan. Du ringer Mia, mand. Hende skal vi lige have fat i. Mia? Seriøst? Hende er lækre. Prøv at spørge, hvad hun er på. Hvad er du på? Jamen, så hvor skal vi mødes med hende? Jeg skal lige have ham den handicappede med op i stolen nede fra nedenunder. Er det ikke ham fra Alphabil? Hvad så? Er det ikke ham fra Alphabil? Hvor skal vi mødes med hende? Hvad tror du, han hedder, ham der? Hvad tror du, han hedder, ham der? Han hedder Chong Li. Chong Li? Chong Li.
Ja, han kiggede. Jeg har været ude at rejse i 10 år. Han hedder Thomas. Onkel Chokker, det er bevist. Anders And og onkel. Du ligner en, der hedder Thomas. Ligesom din far. Jo, men. Hvad fanden? Længe siden. Hvad har du lavet i sommerferien? Jeg er på ferie. Hvor er det? Surfer du så også, eller hvad? Jylland. I dag, hva'? Sommerkøre. Nice. Did a nice job, bro. Thank you, sir. My voice is coming up. Cool. Good. What's up? I'm telling you, some hot He shit. just stepped in the water. Oh, word. Bless. Alright, man. Did a good job, bro. Nice. Chokker, det er så dejligt. Jeg elsker dig. Det er William. Jeg skal tættere på. Ingen krammer, William. Men jeg skal lige drikke min øl. Ja, jeg elsker dig, Chokker. Sådan, mand! Hvad så? Hvad så? Prøv i gang. Jeg på et tidspunkt, der vågner op i bussen i 5 af. Og jeg kan ikke rigtig huske, hvad fanden jeg har lavet. Der vågner jeg jo op ude i Nordvest. Ude i Bellahøj eller sådan noget. Og så kører jeg på hjemme og kører forbi Nejglas. Desværre, det er ikke for at ødelægge nogen drømme eller noget. Men Nejglas er lukket. Må vi se et puff, morgen? Rasmus, han bevidner sin lillebror ryge has for første gang. sgu da ikke Hold da kæft, mand. Hold da kæft. Han tager en konge, mand. Det har han i hvert fald prøvet for, kan man se. Han tager en ordentlig lunge, Rasmus. Hvad siger du til det, Makaben? Er det sådan ikke det? Sådan er de unge. Det er det, de unge vil have. Det er det, de unge vil have jo. Det er mig over. Hvad vil de unge have, Rasmus? Stoffer og sprut. Hvad vil du have, Morten? Morten, tager du stoffer? Hvad har du? Jeg er ikke stiv. Åh, du er mega Hvad så? Altså, mødler rundt. Jeg fælder jo ikke rundt. Hvad hedder du? Hvad hedder du? Pass the bongo. Hvad med Vicky? Hey, må jeg lige spørge jer om noget? Ja. Hvorfor er I i Danmark i dag? Jeg kan høre I svensker. Vi har valgt, det er fordi, at i Danmark kan man få registreret partnerskab nu. Ja. Det har vi valgt at skulle gøre. Er det derfor, Jeg vil ryge. prøv at... Skal I blive gift i Danmark? Hvorfor tager I ikke til LA, der er det lige blevet... Det er lovligt at være... Det er ikke så tæt på Sverige. Nu må vi også adoptere. I dag har vi søgt om andet barn. 500 kroner i gebyr. I ser meget forelskede ud, kan jeg se. Vi har søgt om andet Hvor længe har I været stoppet? Må jeg spørge om noget? Klassen, Jokker. Vil vi ikke fortælle jeres spring ud historie? Det er meget dramatisk historie. Hvordan skete det? Dramatisk, jeg kan ikke tale om det, men det går ikke. Det var det værste spørgsmål. Det var så dårligt. Desværre ikke. Prøv at fortælle jeres pinligste historie. Talento de barrio. ¿Qué tengo que hacer para que vuelvas conmigo? Vamos a dejar el pasado atrás. Makaben, hvad fanden sker der med? Så du, at vi lige slukkede? Ja, det var... Han ville ikke spille det hip-hop, som jeg bad ham om. Hvad spillede han så? Han ville hellere spille sit dance. Prøv lige at høre. Headache. Mr. Prize, motherfucker. Mr. Price, Slim Finch, South Africa. Mr. Cologne. Skal vi rejse os og gå væk? Skal vi gå ned til festen? Det er lidt koldt heroppe. Man skal nu bare sige Makaben, så der er det. Nej,
Hvad snakker du om? Det er det bedste. Hvad? Det er det bedste mad, hvis man har råd. Hvad er det bedste mad? Kylling og Nu siger jeg ikke noget mad. Ja, en pøs. Ej. Klaas, prøv lige at tælle det der ud. Gratis. Men det er ikke filmes, mand, så... Okay, tag en hat. Okay, tag en hat. Jeg gør lige for sjov. Ja, tag lige en hat. Vi kan tage på Hallo! Du har så mange jo. Hvad kommer du til at mangle? Det er gratis jo. Hold nu op. Er du sur, mand? Kom sur. Gratis. Gratis. Det er en her jo, ikke? Gratis. Ja, gratis er det, ikke? Gratis det her. Det er gratis, man må gerne filme. Det er lovligt, fuldt lovligt i Danmark. Men ikke hvis cigøjneren kommer og voldtager. En mand, der lagde Ja, jeg mener seriøst, han var så ulækker. Men hvad skete der derinde? Kan du lige forklare? Jeg prøvede, det var en eller anden klam kælling, mand. Så hun solgte ting, ikke? Jeg siger til noget spørg, om det er gratis og sådan noget, ikke? Det var jo bare det gratis, men det der alt. Det der. Cut, direct. Hvad så, Ejner? Cut it. Hej, Steve. Lad os lige bruge en i kongens. Ja, det skal det. Skal vi ikke gøre det? Vi gør det, jo. Så rører vi nogle fædre derinde. Det gør vi. Skal du sove på Hormans og læse regler? Det kan godt være, det er godt styr. Hvis der er plads. Hvor skal du sove på Hormans? Er lov? Nej. Ja, et eller andet, hvor man kan sidde nogle sække stående. Kun forsvarsmennesker, der går der. Hvad mener du? Det er kun forsvarsmennesker, der går. Et energishot nede fra tasken. Det er det, der er det, ikke? Er du helt frisk? Er det ikke kun forsvarsmennesker, der tager på Beduinbar, er det ikke? Det er da kun forsvarsfolk, der tager på Beduinbar, er det ikke? Det ved jeg ikke. Jeg har aldrig været på Beduinbar. Det tror jeg ikke. Er det ikke Men rigtigt? jeg er også på byen. Jeg arbejder med et par stykker fra Forstaden. Sisu. På forstaden, ikke? Sisu. Hvor? Sisu. Sisu? Er det den? Basketball. Det er Sisu. Det Ja, er men hvor er de fra? De er fra Hellerup. Hellerup. Det er også en Det forsvar. er også en forstad. Ja, hvad mener du? Det er det da. Hold nu kæft, Er det ikke en forstad? Vi er jo en forstad til København. Ja, man kan være Hellerup. Det er en forstad. Det er noget pis. Ja, vi kan også tage på Jazz House, jo. Kraftedeme ikke på Jazz House. Vi kan tage på Jazz House. Forklar lige, hvad der skal til med en god dame. Hvad opdrager man dame til? Opdrag en dag til. Knæp. mad. Hvad gør man? Et mad. Lav mad. Seng. Knæp. Lav mad. Seng. Knæp. Du skal have en joint, Rasmus. Jeg skal drikke. Skal du have coke? Nej, jo. Jeg kan godt tage coke, men jeg må ikke ryge. Nej. Du må intet med. Jeg ser da ikke noget dårligt eksempel. Senere sætter sammen, man. Det totalt Ukraine-hustle, der var gang i. Se det der. Ej, jeg havde tøj i halsen. Det er fordi, du er råden fed, jeg tror det. Hvad bruger man en kvinde til, Makaben? Knæp. Vask op. Seng. Knæp. Oh my god, man. Basic instinct, sådan er det. Det er programmeret. Kvinderne er jo også programmeret til det, jo, ikke? Altså, det er vasken, det ved du, ikke? Gryderne, det er vasket, det er nogle små børn, du ved. Prøv at forklare. Rasmus, prøv at forklare, hvordan du opdrager kvinden. Pisk. Til at være din ledsager. Nå jo, men så er der beskidt undertøj og... Du kan svare her, hun kommer nu. Krista, hvordan skal en mand være? Ja, Ligesom Rasmus. Det er lækkert. det er det, jeg siger. Hvordan skal en kvinde være, Rasmus? Som raller. Som mig. En Bogart. Du er bare grådig. Hvad er stemningsvækket? Det var good. Du har det godt? Ja, det var godt. Er det godt at starte i skolen? Nej, det er ikke Er det godt at starte i 8. Makaben, jeg er rigtig flot. Med kappen, mand. Alle damer synes, jeg er alt andet end hot. Og det er rigtig godt, når vi drikker Karl, så det er godt. Jeg drikker min vens bryg, og det er flot. Okay. Jeg hedder Rasmus. Jeg er Makaben, og jeg kan godt lide at knæppe. Prøv en gang. Jeg vil gerne takke alle, der er kommet. Jeg vil gerne takke min mor, min far, min bror,
mig selv. Skal smide nogle props ud til Carl, der stod om bag grillen. Som hans brother, you know, from another mother.